Ja, der er det der REC og Bjørn. Åh, jeg kommer. Pot, du skal lidt tættere på, fordi at... Jeg ved bare ikke foran. Okay. Wow, en lækker røv der, hva'? Undskyld. Pot, prøv at komme skråt igennem her. Bare sådan der, drej der. Fordi ellers bliver det for tæt på. Ja. Sådan, jeg